Hur ser det att danskar fortsätter i färjan? Jamen det er dejligt, altså specielt fordi når man er her lige nu, så er det udtryk for, at vi har en fri weekend, hvor vi ikke skal noget officielt overhovedet. Vi kan bare holde fri og slappe af, kun med venner og familie. Ingen officielle forpligtelser. Det er dejligt. Hvilken tydning har det førerske sambandet for det? For mig har det jo mange dimensioner, altså først og fremmest fordi jeg er jo gift med Solrun, og der følger jo altså en helt færøsk familiehistorie med. Fordi Solon er jo vokset ud af en løsrivelsesfamilie med Sigurd Johnsen som morfar. Han talte ikke til mig de første par år, jeg kom herop. Men senere fandt vi ud af det med hinanden. Altså, men Solon kommer fra en familie, som værner meget om færøske traditioner og færøsk historie. Så jeg har fået rigtig meget mere den vej. Det synes jeg. Og så er det jo et udtryk for, at rigsfællesskabet, som jeg sætter højt, og som vi sætter højt i mit parti også, hvor vi jo arbejder sammen med Sambandspartiet, at der har jeg jo så fået, kan man sige, noget personligt med ved siden af. Så jeg sætter Færøerne meget højt. Vi ved at Løkke, han er førerska kone, men vi ved ikke hvordan de møttes. Hvad er det? Jo. Jamen, det er nu ikke... Ja, vi mødtes på et kollegie i København, hvor Solon boede dør om dør med en, der hed Karin, som jeg kendte fra det politiske arbejde. Og så en aften, så var jeg ude på det kollegie, og så mødte jeg Solon. Så gik der et års tid. Jeg bankede på døren nogle gange, og til sidst så åbnede hun også. Var det cirka så løst i møttes? Ja, nøglunda, det er kanskje ikke et år, men jo, nøglunda så løst. Han bænker nærkere ferien. Ja, det gør jeg. Det er mig, der står ud og banker på. Ja. Da hun så åbnede, jamen, så gik jeg jo ind. Og så kom jeg aldrig rigtig ud igen. Altså, jeg kan faktisk huske, at det var sådan, fordi dengang var jeg landsformand for Venstres Ungdom, der rejste rigtig meget rundt i Danmark til møder og sådan noget. Jeg havde altid en weekendkuffert og en toilettaske. Og hver morgen så pakkede jeg alt det der sammen, fordi jeg tænkte, ja. Og så pakkede det sammen, og så kørte jeg op igen om aftenen i min blå Opel Kadett. Og så den der toilettaske blev båret ud og ind mange aftener. Mange morgener, mange aftener. Ja, det var sådan, det skete. Og så du var slag som du var vi på den vejen, eller hvad? Ja, så det var færdigt, at jeg holdt var det. Så var vi på det. Nu kan jag först ta först ut till Nordkorea. Det är tar det kunde som mött och sånt. Och så är det telefonsamtal som är så speciellt där i Nordkorea. Kan du förklara det? Jo, men det var fordi at jeg skulle så til Nordkorea, som jo er et meget mærkeligt land. Og da jeg skulle rejse, som stod i lufthavnen, så sagde Soren til mig, at jeg tror, jeg er gravid, sagde hun. Men jeg ved det ikke helt med sikkerhed. Nå, men så tog jeg så til Nordkorea, og Soren tog til Færøerne. Og så skulle tirsdagen efter eller et eller andet, så skulle jeg så ringe for at høre til det der. Og meget kan man sige om Færøerne. Altså jeg holder meget af Færøerne. Jeg synes, at vi skal brande Færøerne meget hårdere. Men i Nordkorea, der har de aldrig nogensinde hørt om Færøerne. Det har de altså ikke. Og jeg gik op til sådan noget, de kaldte The International Media Center eller et eller andet, for at få lov til at ringe til Nordkorea. Ringe til Færøerne, og Nordkorea er jo så lukket diktatur. Og det var nærmest umuligt at ringe. Jeg blev stillet igennem til forskellige sådan, øer rundt omkring. Og til sidst, så kom jeg så igennem for ret mange penge. Og det var sådan en afmålt samtale, 1 minut eller 2 minutter. Og jeg nåede lige at få Sone i røret. Og hun nåede lige at sige, jeg er gravid. Og så sagde dut. Og så fik jeg aldrig samband mere. Og så var jeg dernede en uge mere. Og så fløj jeg hjem og fløj til Færøerne. Så det var lidt specielt. Ja, så nu säger du att vi skulle fortælle om det at du var på vejen. Altså, højre så. Ja, is det var der skulle fortælle spørgsmål på dansk. Ja, det er på dansk. Hun siger jeg ikke til færøsk. Så skulle du sige om at du var på vejen. Det var specielt godt i Nordkorea. Ja, men det var dagens mulighed for det. Altså, jeg skulle til Færøer og få det konfirmeret, og så måtte vi snakke sammen der. Men så kom han næsten til Færøer, bare til Nordkorea. Han landede løg i Danmark, pakkede om, og så kom han til Færøer.
Lars, nu är det inte snacka att sammanligna med, men hur ser det här med förska kone? Jamen, altså, jeg har aldrig haft andre. Jeg har ikke noget sammen. Ja, det tror jeg bestemt er godt. Altså, det er meget, meget, meget godt. Altså, færøske kvinder er utrolig smukke, og det er min kone også. Og så er de meget tålmodige indtil et vist punkt. Og jeg kan faktisk huske, at lige da jeg havde mødt Soren, der mødte jeg en klog mand, jeg tør slet ikke sige hvor, men det var faktisk på et værtshus. Det var en bartender, som selv var gift færøsk. Og han sagde til mig, at, og jeg fortalte ham, at jeg havde mødt den her færøske pige, og han sagde, fantastisk, sagde han. Du skal vide en ting, sagde han så. Færøske kvinder er fantastiske, og de er trofaste, indtil de ikke er det mere. Og sagde han så, hvis du passerer det punkt, så er der ikke noget at gøre. Altså, og det tror jeg et eller andet sted er lidt rigtigt. Altså, jeg får jo en fantastisk opbakning fra Solon, men jeg ved også godt, hvor grænsen går. Ja, så nu skjedde det, vi ser fullvældes 18 års der, og så vækst der danska man. Ja. Hvordan det altså til fint, da? Nej, det må vel ha danska man. Altså, jeg har haft några förska tjejkar sort och att komma till Danmark så ja, jag har haft några förska tjejkar. En spændende aften det her. Ja. Men det var så drömmer som möta danska mannen. Tar tosa mera, tar kommunikera fint och man kan sitta allt kväll och tosa vitt där och det tar man väl. Och Lars han tog väl att tosa och tar man väl att tosa så vi tosa ordentligt. Och tatt av mig det.